Måske næste deltager kan sætte lidt pep i dommerne. Thomas på 21 har taget sine veninder med til X-Factor Audition. Og det er der en helt særlig grund til. Jeg stiller op til X-Factor for at imponere min veninde, som jeg er lidt vild med. Hvad skulle du til at sige der? Altså, hvis jeg går videre i dag, så lover jeg, at jeg snæver hende fuldstændig i gulvet. Ingen tvivl. Jeg er lige så nervøs for hvordan det kommer til at ske bagefter, som jeg er for selve auditionen. Det er helt sikkert. Hej. Velkommen. Jo, tak. Hvad hedder du? Jeg hedder Thomas. Wow, skøn udstråling. Tak. Og hvad skal du spille og synge for os? Jeg vil gerne spille Coldplay med Fix You. Det er jo et fantastisk nummer. Mette og Michelle, det er jeres ven Thomas derinde lige nu. Hvordan kommer det til at gå? Han skal nok klare den, tror jeg. Han er charmerende. Vi glæder os. Er I klar? Ja, vi er klar. When you try your best, but you don't succeed. Okay. Den guitar. Skal jeg prøve uden? Kan vi ikke gøre det? Er det okay? When you try your best, but you don't succeed. When you get what you want, but not what you need. When you feel so tired, but you can't sleep. Okay. Der er simpelthen for mange sanger, der har været i den genre, som har været meget bedre. Okay. Så Jeg siger nej. Jeg synes heller ikke, du er helt stærk nok, men jeg synes, det er sejt, du kom. Jo, tak. og du skal bare tro på dig selv. Ja. Altså, der er ingen undskyldninger. Du skal aldrig undskylde for dig selv. Du skal bare gå efter det. Okay. Men ikke lige det med at synge. Det bliver nej for mig også. Det er jo... Fedt, du kom. Tak for Godt. Jeg gik ikke videre. Hey, MC. Jeg tænkte... Jeg lovede, jeg ville sige noget. Og det bliver super pinligt, det her. Jeg er skide glad for dig. Og jeg siger det nu, fordi at, ja, det er det rigtige sted, tænker jeg. Nu eller aldrig. Ja. Ja. Skal jeg prøve at puste der? I'm so proud to say I love you. Your love's got me. Må vi så få det kys? I long to get by. This time is forever. I just can't stop loving you. Nå. Ja, den slags skal jeg også venstre. Det kan godt være, at Thomas fik 3 nejer fra dommerne, men det ser ud til, at han fik, hvad han kom efter.